Kære medlemmer, arkitekter, planlæggere og designere, godt nytår. Tak for et fantastisk år 2017. Et af de helt store højdepunkter var, at vi var ude at besøge 20 tegnestuer. Takket være vores mange tillidsfolk, blev vi inviteret indenfor og fik lov at tale med jer om vores overenskomst. Tak til jer tillidsmænd. Tak til jer medlemmer, som inviterede os indenfor. Det var fantastisk. Dels at møde jer på jeres hjemmebane. Dels at komme ud og fortælle om vores overenskomst. Og det er nu, I skal i gang med at lønforhandle. Det er nu, I skal have pudset lønpolitikken af. Det er nu, I skal have planer med jeres efteruddannelse. I 2017 har vi også oplevet en stor fremgang i antallet af tillidsmænd. Vi er nu oppe på over 150 tillidsmænd i forbundet. 50 på det private område, 100 på det offentlige, fordelt på stat, regioner og kommuner. Det er fantastisk, og det gør, at vi kan holde hånd i overenskomsten og sikre, at I har gode løn- og ansættelsesvilkår. Det vidner om, at I gerne vil være med til at holde hånden under vores overenskomst. Det gør vores arbejde nemmere i forbundet, og det gør jeres arbejdsliv bedre. Og når vi nu snakker om overenskomst, så står vi over for på det offentlige område OK18. 30 år har vi haft frokosten som en del af vores aftale i vores ansættelse. Den skal vi holde fast i. Det bliver et af de helt store stridsmål. Kæmp for det. Kæmp sammen med os om det. Vi må ikke give op på den. 2017 har også givet os 200 nye medlemmer. Det er super godt, at der er så mange, der gerne vil være medlem af vores forbund. Husk lige at fortælle det til din kollega. Jeg ønsker jer alle sammen et godt 2018. Jeg glæder mig til at se jer til vores medlemsarrangementer på tegnestuerne på jeres kontorer rundt omkring.